Kom, det her. Kom nu. Kom ind og se min garderobe. Jeg tror, det er sådan, jeg har fundet mig selv ved at sorte basis og så farver ovenpå. Vi er hos mig i Valby, og vi står ved min garderobe, som jeg skal vise jer. Frynser, noget der hænger lidt, og så noget læder. Det er rigtig meget mig. Og så smykker, jeg kan godt lide, at det er stort, og netop igen noget der hænger lidt. Sko, chunky også, som man kan bruge både til kjoler og shorts og sådan. Der giver sådan et lidt cool look, synes jeg. Det er nok mig. Og tage noget på, som måske ikke lige passer sammen. Altså for eksempel har jeg den her skjorte, som jeg synes er mega sej, og den har en masse fede detaljer. Hvilket jo gør, at den i virkeligheden kan passe sammen med alt, for man kan putte det med noget simpelt. Men at man også bare kunne putte nogle vilde bukser på, f.eks. nogle grønne bukser, jeg har. Putte dem på sammen med, og så kan jeg se i spejlet og sige, det vil jeg gerne, og så prøver jeg det bare. Jeg kan bare godt lide at tage det på, jeg har lyst til, og så har jeg det bare godt i det. Jeg har mit smykkeskrin her. Og jeg kan allerbedst lide at sådan, enten have helt sølv, eller have helt guld. Det jeg går mest med, som er sådan et meget personligt smykke, det er den her ring, som jeg har fået af min farmor, som var hendes mors eller mormors, eller sådan, som har været igennem krigen, og sten faldt ud den dag krigen var over, og så kommer en ny en som sådan et tegn på befrielse. Jeg shopper efter, sådan, da min mor også altid har sagt, en god pris for noget, man synes er pænt, ikke? Så jeg er rigtig vild med at gå i Zara for eksempel, og så elsker jeg også ASOS. For eksempel, hvis jeg finder en sort kjole eller et eller andet, så har jeg en blå pels, og så smykker, og så kører det bare. Gør jeg sgu ikke. Jeg elsker sofa og popcorn. Jeg er meget sådan, jeg hader kur. Jeg hader ikke ting, der skal være sund. Jeg kan godt lide sådan i perioder at være sådan, okay, nu burde jeg måske være lidt sundere. Men jeg elsker sådan chips med dip. Det er det seriøst det bedste, jeg ved. Det kan jeg spise. Altså sidste weekend, der tror jeg, jeg spiste det både fredag, lørdag og søndag. Jeg fik 0. Mega skuffet. Altså, det var også lidt sådan drømmen, når man gik ind til Celine-casting, fordi man havde fået at vide, at alle fik Celine-tasker. Altså, hvis man gik showet, ikke, så var jeg bare sådan en ekstra gas. Sådan. Jeg kunne bare se den på mig og se mig sådan gå med den. Men det skete ikke. Stramt og sort. Ja, det tog jeg også i mig selv lige sagde det. Men nogle rigtig gode basis. Items. Og det kan fx være en af mine yndlings, som er Aga Flax kjole, som er enormt basic og samtidig enormt flot på. Mit bedste tip til dig, det er, hvis du har en dårlig dag eller ikke ved, hvad du skal tage på, så vælg et sæt. Fordi der er der ting for dig, der skal du bare sætte det sammen. Jeg har lavet det her sæt. Ja, det var det. Det står lige dernede. Det lille blå lin. Jamen, jeg har pimpet lidt op på min egen måde. Så jeg har købt en gearstang, man lige drejer af. Og så er det en guldhånd, som er sådan knyttet. Så kan man jo også holde lidt i hånd, når man kører. Det er også meget sødt. Jeg skal ud på min altan og have lidt alenetid med dagens sidste stråler. Ej. Nej, ved du hvad, jeg tænkte også lige, om det var, men det virkede bare meget flow-agtigt, jeg bare, som du ved,